den neongrønne grantræ stiller i min stue. Ingen ved hvorfor, men sikke dag et skud. Lav en mikropopcorn, se den poppe sig. Læg dig i en skovbund og se den grønne sig. Jeg er på vej. Jeg er på vej. På vej. Og der er vi jo, hvis man lytter godt efter lige om lidt, så er det jo, vi får hjælp af en god ven af orkester, en god ven af Tyberon, Johnny Madsen, som vi har kendt igennem mange år, igennem musikken, også igennem vores familie og sådan nogle ting. Og det er jo sådan, at Johnny gør jo et godt stykke arbejde her, som er et vigtigt modstykke til Christians spæde drengestemme, som er på her. Og vi havde ringet til Leonard Cohen, men han tog telefon. Og så altså, den næste var Johnny, så sagde han ja. Johnny Madsen, hvad kan man kalde sig noget? En af jeres åndelige fædre. Jamen altså, vi har jo altid lyttet møg til Johnny Madsen og Allan Olsen, Lars Lilholt og Tørfisker i den dur der, ikke hvor? Så det er jo nok smittet lidt af også. Altså, jeg var over at høre ham i operaen over i København her for en god stykke tid siden. Det var fantastisk. Han er jo en åndelig fætter, forstået på den måde, at hvis man for eksempel lytter ind i Drømmerland, så er der jo rigtig meget Johnny i det nummer der. Det kunne lige så godt være ham. Og det er sådan, at ja, du kender godt det der med, at man kan sådan ophøje sig selv til at være noget, man ikke er. Det gør vi ikke. Men fakta er bare, at Johnny er sådan et menneske, som vi, Anders og jeg, sov nede hos ham i sidste uge. Var bare lige ned og have sådan en hyggedag. Så det er sådan en type forhold, vi har med ham. Der sad vi faktisk og lyttede Drømmerland, og han var pjattet med det, og det er jo dejligt, det bliver vi jo enormt glade for. Så siger han bare lige, det der med den farveblinde maler, er det ikke mit udtryk, siger han så. Jeg siger, det håber jeg fedt, han hylder mig ikke. Men det kan faktisk godt være, at det er en, vi kommer til at stjæle fra ham, fordi vi har lyttet så meget til hans sang. Nej, jeg håber, der er en, der er farveblind i en eller anden Johnny Madsen-sang. Jeg kan sgu ikke lige huske den. Men altså, i hvert fald det, jeg tilfældigvis nåede af vejen, det er, tit så kan man spørge Johnny Madsen om, hvad hans sange de handler om, og så siger han, mine sange, de skal ikke forstås, de skal opleves. Og altså, så det element har I også, at... Ja, men man er ikke altid helt sikker på, hvad fanden det egentlig handler om, men ordene, de ligger godt i munden. Jo, men ved du hvad, det er faktisk også helt okay. Og jeg tror også, jeg har altid haft det sådan med Allan Olsen, for eksempel. Jeg købte en guitar af ham for nogle år siden, sådan en gammel 12-strenget Guild fra 75, som vi har brugt på den nye plade, som han brugte til at indspille sangen for Ryger. Jeg ved ikke, om du kan huske den plade. Ja, Taberensen. Ja, måske det bedste album på dansk nogensinde. Og jeg har det jo sådan, når jeg lytter til Allan Olsen, for eksempel, når han kommer med et nyt album, så er den første, der står i kø. Jøvt var jo et pragteksemplar på, hvordan man skal begå sig, når man skal lave sådan noget. Og det gode ved Jøvt, for eksempel Lille Øret, som når man lige første gang hører den, så er det sådan et lille forbigående nummer. Men jo noget af det mest poetiske i det, hvad er vi i, 22. århundrede, 23. århundrede, et eller andet. Noget af det mest poetiske, der er lavet på dansk nogensinde, når man lige pludselig fanger den. Og så drømmer jeg jo også om, uden at skal selv ophøje os til noget, vi ikke er. Men jeg synes jo, det er okay, at der er lidt til fortolkningen og fri fantasi, og til lige pludselig at tage ind og lige pludselig forstå. Det er jo sådan, jeg godt kan lide at lytte musik, ikke? Også at det ikke nødvendigvis hjerte behøver at rime på smerte. Ikke fordi der er noget i vejen, men det jeg har den dybeste respekt for dansk top og den genre der. Men jeg synes godt, at det må stikke bare en lille smule dybere, at der er noget selv at tage fat i. Ikke? Får I så nogle reaktioner fra jeres lytter, at de måske har fået noget helt andet ud af en sang, end der, hvor I begyndte? Lige nøjagtigt i forhold til På vej,
så er der flere af mine venner, som sådan har sendt snaps af, når de er ude og køre bil. Jeg er på vej. Og det er fint, at de er på vej et eller andet sted hen. Og det er også det, sangen handler om. At man er på vej et eller andet sted hen. Det er faktisk den sidste rejsesang. Et menneske, der er på vej til at stå af. Inden man så står af, hvor det, handler det jo om at få det bedste ud af det meste, ikke også? At man tager sig tid til de ting, der er vigtige. Slukker for telefonen og tager ud og fanger nogle fisk og æder dem og ser sine børn. Ikke bare at se dem, men virkelig se dem og være sammen. En lækker sulten lama kysser på en ko. Det hele virker mærkeligt, kan ikke lade være at glo. Snuser en medløbers våde ånde ind. Det hele er lidt underligt, det piger i mit sind. Jeg er på vej, jeg er på vej. Jeg savner dig, men nu er du der, hvor du skal være. Sætter mig ned det stilleste sted. Jeg er der, hvor jeg skal være. Men jeg er på vej. Ja, på mig. På mig. Ja, på mig. Ja, på mig. Sætter sig ned på sin plads, skriver sit skilt, kaster mønt i sin hat. Ah, spiller og synger om sange om fred, nynner og drømmer sig hen til et sted. Ah, skænk dog din hjemløse en røg og en drøm. Tænk, hvis tingene tilter, og du ender som ham. Som ham. Tigger, det er en hyldest til en mand, vi mødte for år tilbage i 2015, hvor vi havde vores første pladereception i Tiberon, en sommerdag i august, hvor der var 1000 mennesker ved stranden i Tiberon. Hvor der kom en hjemløs skud forbi sammen med hans hund Henning og Felix. Felix, det er hunden. Og de kom forbi og var til vores koncert, og vi snakkede med ham Henning, da han forresten haft et program på DR for år tilbage, hvor han cykler rundt. Og snakkede med ham, og Henning, han var bare godt tilpas og glad, og var egentlig sådan en taknemmelig for det, han havde at gøre med, selvom han egentlig havde ret meget at gøre med. Og det kunne vi egentlig alle sammen godt lære et eller andet af, så ham skrev min lille sang til. Og tigger i Tiberon. Kommer der tigger i Tiberon? Nej, det gør der vel egentlig, nej.
du tækker nogle gange øl. er der nogen, der kommer fra Tiburon, der er blevet tækker? Ja, Kæse, han tækker tit om noget for sit nej. Ja, vi snakker om, hvad det er der. Nej, det behøver vi at snakke om. Nej, det behøver vi. Ja. Men ved du hvad? Vi er jo i den her lille bande, sådan en lille firekløver, som føler os rasende uangribelige, når vi rejser land og rige rundt. Vi er jo opdraget i en tradition, hvor man tager sig af hinanden. Så hvis der er nogen, der har det lidt træls med et eller andet, så spørger man faktisk også til de tunge ting. Hvordan går det? Du ved godt, man møder en. Hvordan går det så? Nå, men det er altså sådan lidt, hvordan går det med arbejde og sådan noget? Det har vi faktisk gjort meget ud af, ubevidst i virkeligheden. Men skidt med arbejde, det handler om, hvordan man har det. Og det er jo det, Tigger handler om. En ting er, at den er skrevet i al kærlighed og respekt til Henning og Felix, for netop at være grundglade, som andre snakker om. Men også at passe på det, man har. Fordi det hele tiden. Nu sidder vi og får en kop urtete her. Eller hvad det er, vi får. Det kan jo blive farligt, hvis ikke man passer på. Vi synger jo i sangen, at man passer på, at tingene ikke tilter, som det gjorde for ham. Fordi hvis det gør det, så er du på røv. Og hjælpe dem, som er endt derude. Nu er det så i det her tilfælde en mand, der er røgen for huset hjem. Men det kan jo også være, nu har vi en omkring ludomani, misbrug og forskellige ting. Så tage sig af dem, som er måske lidt mindre bedre stillet, end du er. Mindre bedre stillet, kan man sige det? Ja, man mindre godt stillet. og det er jo sådan en, vi tog med fra vores farfar, Anders og jeg, Vilhelm, som havde L272, sådan en af de der små blå fiskekutter i Tiburon, ikke? Og fiskede med den i 40 år sammen med Werner. De var to, der rejste afsted. Og der var det sådan i gamle dage, når man kom ind, undermålere, det er jo et nyt fænomen. Dem kan man ikke sælge på auktion i dag. I gamle dage, der satte man dem i en kurv forrest i stæv til byens fattige. Eller til dem, der havde behov. Og så kunne de bare komme og hente en pose fisk og et måltid mad. Og det er sådan en ting i Tiburon. Man gjorde sådan førhen og sikkert i alle mulige andre fiskerhavne, hvor man sådan tager sig af hinanden og passer på hinanden og holder af hinanden og om hinanden. Det kan vi godt lide, den der tankegang. Det er sgu lige før, at det der Tiburon, det lyder som det. Tylejren havde nogle idéer om, at det skulle være. Ja, ja. Ja, bare uden alt tjumsien og ja, tjal og pot og hvad det hedder alt sammen. Ja, ja. Nej, det ved jeg simpelthen ikke, om man kan sammenligne. Men i hvert fald den der fællesskabsfølelse og hold ånden. En rød og en blå og en grøn snakker sort. Hvad er det, vi egentlig burde have gjort? Den glasøjede mand pakker ned på sit fort og slår med sin stok på en kæmpe rapport. Skænk dog din hjemløs en røg og en drøm. Tænk hvis tingene tilter og du ender som ham. Så andre kryber ind, varmer sig, putter sig til en anden skin. Han tager sig en træfingret kvæler til net, spejder et sted til hun og ham i net. Så skænk dog din hjemløse en røg og en drøm. Tingene tilter, og du ender som ham. Som ham.
tyst. Lyset det slukkes, og alt bliver lyst. Når byen den vågner, når alt er parat, sidder hans knægt og skriver et notat. Så skænk dog din hjemløse en røg og en drøm. Tænk, hvis tingene tilter, du ender som ham. Som ham. Kulturelle kapital, I er taget i faktofejl. Vi smuler smøger bag en mur. En skygge hygger så afsted. Hvad har vi at tage med? Bare lidt ro, og så er vi to. September solen sænker sig. Jeg læner mig ved dig, siger søde ting igen. 16 sommer siden vi satte begge fri, nu er vi her igen, vi to. Vi letter anker, plukker bær, her i midnat solen skær, fisker net og sine net. Lander med sit slæb, pejler på sit næb. Ingen pligt af plauser her. Så deler der anker. Der kan jeg i hvert fald sige det, jeg ved om den sang, det er, at jeg synger den. Og så spiller jeg også banjo der, og den sang. Det er så også den ene sang, jeg spiller banjo. Jeg kan dem der tre akkord og den banjo der. Det ser jo lidt godt ud at stå med sådan en. Så tror folk, at man kan spille en hulens masse rundt. Så hvis nok noget med, den handler om noget kærlighed, og noget med nogen, der går fra hinanden og finder sammen igen, og bare noget med noget kanotur og kæs. Det tror jeg, det snakker om. Jamen, det er det jo. Det er det jo sådan helt banalt, at det er jo et par, der har været fra hinanden, eller undskyld, været sammen, og går fra hinanden og finder hinanden igen. Og det har jeg selv oplevet, det der med, det er ikke en livsfortælling fra mit liv, men jeg har selv oplevet det der med at være sammen med sin livsfordobler, som Benny Andersen så fint kaldte det, for så at gå fra hinanden, for så at finde ud af, her 20 år efter, hvor vi har fået tre børn sammen, at det er det helt rigtige sted at være. Ja. Det skulle godt gå ud. En hel plade, en kærlig sang, og den gemmer I taler sidst. Ja, for det er den vigtigste sang på den plade. Ja. Så man skal høre den bagfra. Ja, det tænker jeg måske godt, man kunne. Ja, ja, ja. Et peditesse rideri gjorde det forbi en novembernat i maj. Du observerer og rapporterer. Jeg gad det ikke mere, sætter flaskeposter fri. Vi letter anker, plukker bær, her i midnat solen skær, fisker net og sine net. Fuglen lander med sit slæb, pejler på sit næb, ingen pligt applauser her. En enkelt stjerne soler sig i tårerne på dig, duft af regn på støvet sand. En skillet vej, der hvor vi er uangribelig, selv for glemmelsens gavebod. Vi letter anker, plukker bær, her i midnat solen skær, fisker net og sine net. Fuglen lander med sit slæb, pejler på sit næb, ingen pligt applauser her.
fisk, kilder man en fugl med fjer. Nu er vi der, hvor vi skal være. En solskinsbyge nærmer sig, du lægger dig ved mig, sarte sjæle slænger sig. Vi letter anker, lukker bær, her i midnat solen skær.